Så skolen er sej, ligesom mig. Vi får en masse læring, og vi giver en erklæring til vores lærer om, at vi ikke gider at spise sure pærer. Nej, nej, skolen er social, og vi er ligesom en klan. Ja, der elsker banan. I ved det jo godt, så ikke sig, vi skal stoppe. Når vi har pause på bølgen, er det tid til at føle den. En time uden lærer gør tingene svært. Vent, nej, det gør det jo ikke. Så giv mig det der motherfucking sidste klik. Ja, yeah, ja, yeah, kom så. Ja, ja, ja. Jeg er ikke lærer nem og bliver kaldt slem. Smid mig ud med en sædel med hjem. 5 minutter for sent. Fra hvad biber ind. Mor kysser dog stadig min kind. Lærerne tror mine forældre giver en fuck. Ingenting sker, de får aldrig nok. Brug jeres fornuft og giv os luft. Vi kan ikke tænke i den slemme duft. Ja, vi har brug for pauser med sjov. Venner der snavser. Vi skal bruge ilt i vores skaller. Ellers bliver det noget diller daller. Man bliver træt af skolens kolde mur og lærerne, der tit er mega sur. Undervisningen skal være mere interessant i stedet for elever og deres kommandant. Ja, yeah, ja, yeah. Hverdagen ville være på, ja, yeah. Hvis skolen var et mega godt sted at gå, ja, yeah, ja, yeah. Med et åbent vindue på en varm sommerdag ville eleverne ikke bære af, ja, yeah, nej. Pas tiden, din veller vil sige tak, og det afbryder undervisningen max, ja, yeah. 10 minutters pause, hvert modul vil gøre skoletiden mere cool. Kære elever, hold jeres fokus, så slipper vi folk sure som citrus, ja, yeah. Giv alle elever deres frihed. Det kræver ikke mere end lidt tillid. Nej, vi er alle ansvarlige for egen læring. Og i grupper deler vi al vores næring med respekt. Kommer vi længst, eller bliver sammenholdet sprængt? Vi er alle ansvarlige for at skabe et godt miljø. Skolen kan blive stedet, vi alle vil besøge. Giv eleverne indflydelse. Det vil blive uden fortrydelse. Ja, yeah, ja, yeah. Det var alt for i dag. Håber I godt kunne lide den.